Halløj, og velkommen til. I dag, der leger vi lidt med påske-items i Fortnite. Det er jo sådan, de har været der faktisk. Nu kommer det her video ud. Mandag. Så den, det har været der siden faktisk næsten en uge, men jeg har ikke spillet så meget Fortnite. Det sidste gang, jeg spillede der, ville jeg gerne lege lidt med jetpacken. Så i dag leger vi med de der påskeæg og launcheren. Påske-launcheren er lort. Æggene er mega nice. Dem kan jeg virkelig godt lide, specielt sammen med Dop, som jeg prøvede i sidste game. Det kan et eller andet. Og så hacker jeg åbenbart lidt i det her. Jeg ramte rigtig godt med en sniper. Nogle enkelte gange no-skud på en. Og så skød jeg en igennem en rampe og sådan lidt. Det var... Jeg tror faktisk, det var metal. Ikke? Var det ikke? Jeg ved ikke. Det var lidt spændende. Ja. Det var... Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Lad os komme i gang. Tror jeg, det jeg skal sige. Ja, det gjorde det faktisk. Hvor han fortsætter på zipline. Jeg kan ikke sammen. Så jeg knocker ham, men han kommer bare blive på zipline. Det er sikkert ting. Jeg får en sniper skud. Nu kommer det der igen. Du. De er begge ikke stået så morgen. Hvorfor er det? Det giver ingen mening. Jeg burde være langt bagud der. Nej. Gør ikke ham ovenpå den. Ananas, jeg går væk fra den. Hold nu. Hvorfor hopper du 18? Han går før. Sejler, hvorfor hopper du 18, når du har sædet? Det havde jeg ikke. Er du ikke? Andre havde sædet. Nej. Det er derfor, jeg hoppede ind i den. Ah, jeg synes, at du havde den. Jamen, det havde jeg ikke, hvis jeg havde fået. Og fordi min... Hvad med en dårlig timing? Ja, jeg har sådan et billede over, hvor der er æg. Men... Hvis vi skal se præcis, skal jeg til at gå ud af skærm. Ud foran, når jeg zoomer ind, og det magter jeg ikke. Så det er sådan cirka derovre. Hvad? Wait, hvad du smadret af kanonen? Hvad fuck? Holy shit. Jeg har aldrig følt mig så scammed. Nej. Hvad? Dårlig eller... Jeg var på vej ned. Han gjorde det midt der. Åh. Oh. Altså, jeg landte oppe, og så hoppede jeg ned på den der ting der, og så rammer mig bare luften på vej ned. Bedre spiller. Det er destrueret. Jeg tror alligevel, det første gang, jeg har set nogle nakløs af den der siege cannon. Jeg har aldrig set noget så heldigt. Ah, bedre spiller, sagde han. De er bare bedre, de ikke. Kommer en tank efter os. Man pulser. Enjoy. Enjoy selv. Ja, jeg chiller. No mind. De rammer faktisk ret godt med den booste. Hvor lander jeg på mig? Ja, fuck. Hvorfor? Der kommer der lidt mod dig, Sarah. Der er mange her åbenbart lige pludselig. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Tre hold over det. Ja. Zipline over mig. Der er også folk, selvfølgelig. Okay. Jeg er idiot op for. Jeg er ikke match. Det er ikke match? Nej. Det er jeg heller ikke. Crack. Han har en historie. Den tager vi i stedet for. Har du skudt til den? Noget lidt match. Ja. 50. Tak. Hvad er lidt match? 260.01. Okay, hvad er det, jeg fandt var det? Wait, den der kommer tilbage fra sæson 1. Chapter 1. Hvad fanden er det? Det er den der, var nede omkring Lonely Lodge. Eller det der... Har den det? Det er stille skuld. Ja. Jeg ser det ikke huske. Chapter 1, det her. Jeg ser det ikke huske. Wait. Old map confirmed. Wait, der er flere. Der er også en kvinde. Ja. Var det der? Det kan jeg ikke huske. Sådan ting. Jeg tror ikke, det der var der. Men jeg tror, den her var her, kan jeg huske. Og der er en baby også. Nå. Oh, nice. Jeg ramte ham en gang igennem en arm over forhånden. Bedre. Superhero was breaker. Han var i slide. Breaker. Det er virkelig lovende. Ja, det var ikke ham, jeg skød efter, men fuck it. Superhøven er virkelig lort. Hvad lå vi i hvert fald? Nok i det. Han er close. Der er sådan en i busken.
Nok. Ja, han sidder i busken. Hans mate. 31, 50 på ham. Han er hyggelig, ham der. Han er bare kommet med. Har han sådan en? Jeg kan godt lide sådan noget. Der var flere her også. Kommer en zone også. Ved du hvad, fuck it. Jeg er altså løbet videre for lige. Han døde til zonen. Han dræbte sig selv. Super. Correct. Men det var den sidste. Oh my god. Jamen det, altså jeg troede der var mange tilbage nu. Det troede jeg også. Ved du hvad, det er okay. Yes, super. Jeg tror vi skal til Rocky igen. Ja, der gik det rigtig godt for dig sidst, kan man sige. Men jeg skal ikke dø til den pis i dag. Nix. Nix. Oh fuck. Så fik den en. Holy shit. Der var der en. Oh. Er der bare lige en gaskan, den jeg kan se. Ah, de er faktisk ret dårlige, dem her. Oh, nu sidder I deroppe. Hvor er folk, hvor? Det er en laser. Han har en revolver. Så tager jeg for hvid. Er det din ikke? Nej, det er det ikke. No, to af dem er. Jamen, jeg er død, kønne. Er du ikke? Jeg er kønne. Altså, de der fucking æg, altså hvorfor ikke? Oh. Det er de heller ikke, de er fest dårlige. Men de smadrer dem bare alt. Ja, det gør de. Du kan ikke aim med dem. Det er fandme en gang. Oi! Herovre. Du kan ikke. Jeg er død. Knocket den ikke. Nice, det var faktisk glæder. Kæft de dårlige de æg. Altså de små æg, de er så nice. Men de der... Jamen det er altså... Har du noget hening? Vil jeg ikke tilbage? Nej. Jeg har æg, det er det. Og dem får du ikke. Altså, what the fuck. Yep. Jeg er en NPC, mand. Nå, det er en bus. Det er en truck. De sætter sig bare igennem alt. Og jeg... Åh! Oh. Gemmeleg. Altså, jeg får så mange shotguns, og jeg har fået en heavy sniper, og shockwaves, men jeg kan bare ikke få noget skjold. Det gider spillet ikke. Nej. Åh, parkour master. Ej, så skal den reload... Jamen altså, hvad fanden? Det er uheldigt. Han skal fatte noget om det. Her er fatte noget. Han? Gønne altså, du har jo ellers sniperen. Det er strøjt. Gønne, det er ikke fed. Det er ikke noget, jeg selv ved noget om det, folk, men altså... Jeg tager det. Det er en AI, tror jeg. Hold op, han er god, Mads. Kan ikke på mig. Har du andre? Død. Væk igen. Nå ja. Nå, jeg ved ham den ene igen. Jeg var lige ham først, så jeg skal kære ham op igen. Nice. Så kører jeg lige ham den anden herovre. Har de død. Nå, ham sad i den. Det er ham, der sad op på den her. Jeg har lige reddet jer fra... Jeg ved de andre, efter jeg lige har reddet dem fra en tank. Så er det sådan, jeg kan godt. Han er død. Han har lidt cracket som en sort kat. En, der sidder her. Men den... Jeg er lidt træt af den lille effekt, når man ser personen. Man kan ikke se en skid. Dumme smut. Ja, yeah, man skal finde sig over, hvor langt frem den anden. Nej. Det er forfærdeligt. Hvad? Det er det i hvert fald forfærdeligt. Jeg ved ikke, hvad de tænker på der. Det er ikke så en. Det er fragging. Det er jetpacks, han er. Fragging.
står ud. Nej, så er der sol tilbage, ja. Jamen, der står der. Open up! Jeg reloader lige. Ja. det vidste jeg godt, det var jeg tænkte. Der er altid at reload, hvis han nu havde lidt ekstra skjold. Eller ekstra HP. Altså, det går godt, godt. Det er kæmpe skuff, men altså, det er somehow, det fungerer. Jeg lander her en eller anden gang. Det ved jeg faktisk ikke, hvorfor. Men der er også en turret her. Er der en der med? Og det var... Let's... Der sker ingenting. Jeg ved ikke, hvorfor du får det. Det er også til 4. Åh, jeg har selvfølgelig det dobbelt, det jeg glemt. En god. Han er low her. Han finisher bare. Jo, det ser ud til at være ikke. Ja, han er low. Ja. Okay. Tank. Det plejer at være mig. Ja, det gør det faktisk, så det er et eller andet, som tjener. Der er masser af shockwaves. Det er sådan mærkeligt, at det er den anden. Det er rigtigt. Der er masser af shockwaves, er det, hvis det er noget. Der kommer også folk. Jeg tager lige high. Ja, jeg tror. Åh nej. Jeg chiller. Oj, det er kæmpe slået der. Åh, oh, shit. Det kan være, at de ikke forventer min taktik. Nå, jeg har gået den ene. 50 blå på den anden heroppe. Først er bare lige. Oh wait, han er ren. What the fuck? Boxet her, han er en teambox. Okay, altså what? Ja, ja, mit... Finish, ja. Der er jeg lige lidt langt nede her. Han sidder og healer. Hvor kom man fra? Og oh, please lige ud og dø. Åh. Åh, du er igennem rampen. Okay. Ved du hvad, jeg har også lige fortjent, eller hvad? En tilbage. Nej, jeg tog kældskunde mor. Det er crash. Jeg hacker også i dag, åbenbart. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Hvad den er, ja. Ja. Hvor er den? Lige ondt. Noget under det der brick der. Wait. Der. Nej, hey, wait, what? Han er inde bag brick. Og der? Der er jeg. Skal jeg give ham? Skal vi give ham winnet? Det var ikke fedt. Den her er ikke, kalder. Jo, sko. Det var 49 forsøg til at nå sko. Nej, men jeg har så mange æg heroppe heller ikke. Nej. Så må du lave 360. Og så det dop, og så dop. Nej, bare. Så reload. Det er uheldigt. Ja, det er altid reload. Ej, det er uheldigt. No scope lige igen. Du har stadig gæg. Jeg har ingen gangsejleren her, jo. Jeg er fucked. Det er fint, at du sagde, Ubi. Så skal folk ikke se, at jeg er dårlig. Det kommer mere uanset, hvis det du tænker. Ah, nej. Oh, nu skal jeg reloade. Er den reloadet? Nope. Hvor er den henne? Hvor er den henne? Hende bag metallet. Næh. Nee. What the fuck, en ninja? Wow. Wait. Wait, what? Hvor er henne? Wait, what? Tror han er floppers? Jeg ved også lige. Hvor er henne? Ikke blive æg. Hvor er henne? Han. Wait. Hvor blev han? Wait, what? Ja. Yeah. Yes. Jamen altså, ja. Yeah. Hvor... Jeg forstår ikke, om du er af.
Jeg stod og holdt øje med ham hele tiden, så hopper jeg op en gang for at skyde. Og så er han der ikke. Teleportation glitch.